det jeg har ikke, det er det her med, Det fanns ingen... som film kan. Altså, det er væg andre. Altså, man kan ligesom få lavet nogle teer og nogle scener og nogle problematikker, som er sådan varme og trygge nok, og som kan rumme det svære, så kan man komme rigtig dybt ind i det menneskelige stof. Man kan nærmest sådan operere sine hænder ind i andre menneskers hjerter, og så sådan kramme dem, eller squeeze dem, eller ryste dem, eller sådan, ikke? Og det er ret dejligt, når man, altså jeg har jo også lavet ting, hvor folk sådan, hvad fanden er det, eller sådan, altså ligeglade med det, de har set, men den der dybe kontakt, som jeg kan få med andre mennesker, for eksempel en skuespiller, eller mit hold, eller sådan, som er sådan, jeg siger altid, det er sådan en kærlighed, vi laver. Altså en slags kærlighed, ikke? Fordi vi skal være trygge og give så generøst til hinanden på nogle måder i samarbejdet, ikke? Og når det så også kan smitte af ud i publikum. Altså jeg fik en besked fra en pige, som jeg har talt med i det her, som har været ude for nogle ting også, altså med i det her stofland i det, hvor hun skrev ligesom, jeg har ikke